Så det der, hvor man førhen så de der klassiske både, hvor du havde dit tik. Ja, bare fordi man hænger ud sammen med sådan nogle idioter. Så det er pludselig så lige, jeg lige have George til at hjælpe mig med at lave min startbåd. Så den kan komme. I løbet af de her tre minutter. Så det her, det kræver jo virkelig, at man forstår alt indenfor. Ja. Altså, jeg kan jo se den der slæb på det. Nu har den 20 kilo selv, ikke? Og ja, den kan trække 400 kilo. Og hvordan... Altså, Sanne og jeg, den har trukket os tværs over holdet. Ja, jeg kan udsat for lidt af her. Ja, det kan jeg godt høre. Ja. Altså selv logoet er i rigtig størrelsesforhold. Ja, det er. Ja. Jamen, jeg har også noget ind at måle. Altså. Ja, Ida er her. Ja, jeg ser bare. Ja, ja, selvfølgelig. Kan du sejle rundt om bedstemor?